Velkommen til Vigemandsgade, en skjult perle midt i Odense med 60 forskellige erhvervslejemål. Her finder du hovedsageligt kontor, lagerlokaler og showroom. Vigemandsgade ligger kun få minutter fra Odense centrum. I nærmiljøet finder du street food, havnebad og skov. Vi ligger også tæt på indfaldsvejene, der gør det let at komme hertil i bil. Her på Vigemandsgade, der er mulighederne rigtig mange. Vi har erhvervslokaler fra 40 til 2.000 kvadratmeter, men vi har også erhvervslokaler til dig, der leder efter showroom, lager eller noget helt andet. Det vi oftest hører om vores lejemål, det er, at de er enormt flotte. De har en masse fine og spændende detaljer. Der er rå murstensvægge, glaspartier, højt til loftet og godt lysindfald. Bygningerne her på Vigemandsgade er oprindeligt gamle produktionsbygninger, hvor virksomheden A. Østergaard handlede med reservedele til biler. Det, der er så fint her, det er, at man har bevaret så mange af de oprindelige træk og kendetegn. Nu er det blevet transformeret til nye moderne formål. Det gør dem anvendelige til mange forskellige brancher, og det har skabt en rigtig god og forskelligartet lejersammensætning. Er du nysgerrig på at vide mere om lejemålene her på Vigemandsgade, så er du meget velkommen til at kontakte os.